Og action. Og action. Nu klokken lørdag. Klokken er lørdag, ja. Nej, klokken er 11 lørdag. Den 6. oktober. Og jeg er Tom Olsen, og velkommen til Mobbo TV. Kameraet kører igen. Livet går videre. Og vi er live igen her. Klokken er lidt over 11, og ja, jeg har ikke fået set Netflix endnu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg skal bare igennem til onsdag den 31. Onsdag den 31. oktober, om rigtig lang tid, kommer der penge igen. Det er simpelthen på onsdag, er der 3 uger. Men jeg har sådan limet alt for tidligt i morges, men jeg tænkte på simpelthen lige at give den bare en lille smule mere lim. Jeg ved ikke, om jeg kan filme. Det er også lige meget. Jeg tror, jeg kan. Ja, jeg skal faktisk slet ikke pege så meget ned af her. Men også fordi, jeg har alt muligt skrammel hele tiden. Ligger altid en masse ting, der er i vejen her. Så jeg ligger ved det her. Og man kan bare få lov til at stille mit kamera her. Ja, den video her er ikke om noget som helst. Og jeg tænker bare lige, og den nu tørrer lidt over 2 timer. Og ja, jeg skulle have beholdt mine læsebriller på, men nu har jeg simpelthen taget det. Jeg tænker på at bare lige give den bare en lille smule mere lim her. Giver bare en masse lim her. Jo, ja, det er nemlig det, der ikke skal ske. Jeg skal simpelthen ikke lime den her fast. Den har en masse lim på den ene side, men ikke noget lim på den her. Så men det kan vi da hurtigt ordne der. Vi giver bare en masse lim hernede. Og der. Men jeg tænkte på, inden den her, selvfølgelig, den her dims skal selvfølgelig ikke limes fast. Så men jeg har sat den helt åndssvag her. Ja. Så. Jamen det er det, jeg mener. Den her skal selvfølgelig ikke limes fast. Det er derfor, jeg lige rykker. Og nu skal jeg ud og vaske mine hænder igen her. Ja, jeg skal heller ikke rykke på det her papir, for der står sådan noget bad. Der står åndssvagt heroppe af min lampe eller andet, men ja, nu har vi limet lidt mere. Og ja, rigtig god lørdag, og det var bare sådan en video om ikke rigtig om noget som helst. Jeg vil se noget Netflix og se, om jeg kommer igennem den her dag her. Jeg kan gå en tur, men skal vi se, om vi kan ramme. Ja, det er for sent. Jeg skulle ramme 3:33. Det er også lige meget. Og jeg skal uploade den her. Men jeg fik da lavet aftensmad i går her. Og jeg har lige vasket lidt op. Jeg gik faktisk, jeg skulle kigge og kigge efter, om jeg havde en cocktail. Nemlig ligger her. Ja, det er mit tøj. Jeg skal selvfølgelig ikke ligge her, men skal jeg sådan rent klud. Ja, nu nærmer jeg os 4:44. Klokken er 11:05, og ja, der kommer ikke en masse videoer som det her hele dagen. Der er så også grænser for, hvad man kan uploade. Jeg skal have skyllet den her klud op her. Ja, men nu er vi i lige 40, 41, 42, 43, 44.